Hej så, Staltik her, og velkommen til en video omkring en helt oldeles gratis gamercomputer, som jeg har fået mulighed for at kunne få afhentet. Men før jeg kommer længere i videoen, jeg vil venligst bede om ikke at dislike videoen og levere hate-kommentarer alt muligt, fordi jeg vil prøve at give jer nogle råd til, hvordan I også kan skaffe potentielt en gamercomputer, selv i disse lidt stramme tider her. Og hvis du troede, at jeg sad med en Core i5, eller i7, eller Ryzen 9, eller RTX 30-serie grafikkort, at bare får det gratis, you fucking nuts! Det er selvfølgelig ikke sådan nogen type computer, jeg snakker om. Men jeg tænker, vi kan ikke rigtig komme videre, før jeg viser jer, hvad det egentlig er for en computer. Så her har vi den. Det er faktisk en færdigbygget gamercomputer fra et vist firma, der starter med et F, som jeg personligt ikke er måske verdens største fan af. Men uanset hvad, så den tidlige ejer, han var bare sådan, hey man, jeg har faktisk en, og jeg citerer, rimelig okay gamercomputer. Vil du måske bruge den til måske sælge videre, eller give den væk, eller whatever. Så den her person har ikke vidst noget om, at jeg laver en video om den overhovedet. Og alle delene, der er her i, dem har jeg ikke betalt en eneste krone for. Men det er selvfølgelig også den kedelige side af historien, så lad os prøve at komme over til nogle specifikationer. For det første, så er det Cooler Master Sandstorm Enforcer med et kabinet, som har set lidt bedre dage. Den er pænt meget ridset, du kan nærmest se det, hvor utydelig den er. Det er jo, at den her computer er blevet rengjort, før jeg optager den her del, men jeg vil prøve at se, om jeg kan finde nogle klip, hvor jeg faktisk rengjort den. Standen er sådan rimelig okay, efter at man skulle prøve at finde den i en kælder, hvor den ellers har ligget i, jeg tror han sagde, 2 år eller sådan noget lignende. Så er der også omkring specifikationerne. Så processoren der her i, det er en AMD Athlon 860K. Det er en quad-core CPU fra FM2 Plus Aeron. Og det var faktisk også en ganske fin CPU til, du ved, budget gaming, hvilket den her, for at være fair, var også i den lidt billigere klasse. Altså undtaget firma, som byggede den, men det er så en anden side af sagen. Så er der et Asus Strix GTX 750 Ti. Det er 2 GB version med fanstop-teknologi i. Det er ikke det allerførste grafikkort, der nogensinde gjorde det med det der fanstop og det, men det er stadigvæk nice at se, at for det første, den ikke kræver nogen ekstern strøm, og den også har det der fanstop noget sådan så, at der er 100% lydløs. Den har også Wi-Fi-kort i, men der mangler antenner til den, så yeah. Og der er et Asus bundkort, det er A88X chipsættet, som var flagskift chipsættet til den. Dog er det sådan lidt et lorte bundkort, men it is what it is. Den her platform kommer oprindeligt ikke med RAM og lagerdiske, men heldigvis tilfældigvis i en helt anden handel, kan man sige. Det var faktisk en ven, som havde en masse dele til overskud, han ikke har brug for længere. Så jeg smed 6 GB DDR3 RAM, så der er en 2 GB og en 4 GB stik i. Og så er der en 1 TB Western Digital Green Disk, som jeg åbenbart har glemt at tilslutte til denne video, men whatever, jeg har kørt med den. Og ja, den er pisse langsom, men it is what it is. Og så er der også en 200 mm blæser i fronten, som lyser over rød. I guess det er fint nok, det var hvad der var RGB-lys dengang. Jeg tænker, det er umiddelbart alt, hvad I behøver at vide, så spørgsmålet er så, hvad kan den her gratis computer egentlig spille? Okay, så ydelsen er måske ikke det mest vanvittige, der er derude, men det er trods alt ganske fint nok til dem, som ikke har nær så store krav, du ved. For eksempel, hvis du bare skal spille Counter-Strike, eller League of Legends, Rocket League, måske endda også noget Overwatch. Det er jo et rest in peace relevans på det spil. Og det kan den jo sikkert også klare ganske udmærket. Og jeg vil gerne give jer et par tips til, hvordan I muligvis, jeg kan ikke love noget som helst, fordi det her marked her, jeg sværger mig, det er fuldstændig fucked up det her marked, men forhåbentlig så kan I måske også nyde samme skæbne som den her computer ved, at den kommer ud til et hjem som mig. For det første, husk nu også lige på, at det er altså ikke lige alle sammen, som har nødvendigvis en hel computer. Fordi den her var jo heller ikke helt komplet. Altså, jeg var nødt til at skifte kølepasta på den. Især på processoren, den har overophedet temmelig meget, lad os bare sige det sådan. Der var ikke nogen RAM og ikke nogen lagerdisk i, så du har nok brug for nogle reservedele til sådan en her. Og det betyder også, at hvis du har et bredt netværk, og folk godt ved, at du elsker IT, så er der en god chance for, at folk de bare sådan, hey man, jeg har faktisk nogle dele, og jeg skal ikke rigtig bruge dem til noget længere. Hey, vil du have dem måske, eller få dem til en super duper lav, du ved, vendepris? Jamen, så gør man selvfølgelig dette. Så også tålmodighed er også vigtigt, fordi jeg ved godt, at tålmodighed, det er bestemt ikke noget, mange IT-mennesker, de besidder af mig. Men jeg kan fortælle jer fra flere års erfaring, at tålmodighed kan altid betale sig. Hvis du har tålmodighed, og du får måske, jeg ved, kun bundkort og processor for nu, du får måske fat i noget RAM på et tidspunkt, fordi de er jo nærmest overalt. Nogle sælger dem til overpriser på en blå vis og whatever, men der er mange af dem, som bare giver dem væk.
typisk dog kun 2 gig klodser, men bedre end ingenting. Grafikkortmæssigt, den er så lidt sværere dog, men forhåbentlig så er der måske nogen, som måske ikke ved så meget omkring computer, bare tænker, den skal bare ud af døren, du kan få den i stedet for, og så prøve at sætte den i. Og selvfølgelig også nummer 3, det er, at du skal værdsætte, hvad det er, du får fat i. Du skal selvfølgelig ikke regne med, at du får en Core i7, i9, eller Ryzen 7, 9, whatever maskine, du får fat i. Tag det, sådan du kan få fat i, og så eventuelt videre sælge de ting, du ikke skal have brug for, og så beholde de bedste dele, som du nu har. Og selvfølgelig så er jeg altid interesseret i at høre, hvad det er, I eventuelt har lavet rigtig gode handler til jeres egen computer. Især jer, som måske ikke er de mest IT-kyndige. Ikke nødvendigvis for at sige, at jeg er den bedste i verden, men du ved, der er nogle af jer, som måske ikke er nær så meget ind til IT, som jeg er. Så vil jeg gerne prøve at høre ned i kommentarfeltet, hvad for nogle dele har du kunnet finde til din egen computer til en rigtig god pris. Det kan eventuelt være en vendepris, eller et eller andet firma, for eksempel din arbejdsplads, der bare skulle smide en computer ud, så har du smidt et grafikkort i, og så har det bare kørt derudaf. Og sikkert også mange andre sjove faktorer, som gør, at du har fået en rigtig god handel, eller endda har fået det gratis. Men med det sagt, så håber jeg i hvert fald, at I kunne lide videoen, og jeg håber bestemt på, at jeg ikke har pisset halvdelen af internettet af, og hvis jeg har, sorry, not sorry. Eventuelt, like videoen, hvis du synes, det er awesome, dislike, synes, det er det værste, så derovre, subscribe i dag, så du elsker det. Husk at tjekke mine sociale medier ned i beskrivelsen, og ellers, så ses vi til næste gang.